just me and my guitar. Hej og velkommen til en lidt speciel video til min YouTube-kanal. I dag, min datter, hun vil gerne vise jer et smart skateboard. Jeg ved godt, det hedder skateboard, men jeg kan ikke lige udtale, hvad det hedder. Men det er sådan et board med to hjul på, hvor man skal sådan vride det for at køre. Hun vil gerne vise jer, hvordan man gør, og vise, hvor god hun er blevet til det. Hun har haft det i 2-3 dage nu. Så god fornøjelse, og ja, smid gerne en kommentar, hvis I vil, ikke? Hej derude. Døde du af det? Må vi se, sidder arme og ben, når de skal? Må vi se venstre arm? Højre arm, sidder de der endnu? Mor, kan du teste, om de sidder fast? Sidder benene fast? Okay, så er hun ikke død. Okay. Hvad med hovedet? Ja, men dine venner må vi ikke have med på videoen. Ja. Men! Må vi prøve at se, at der kører? Ja. Og stille derud. Så får jeg den med. Ja, vi elsker. Men så kører du en runde. Ej, ikke smid bordet på den måde. Ja, hun er lige faldet og slog lige håndfladerne lidt. Det kan ske. Så er det bare Boogie Woogie herude af. Ja. Så må du så se din Boogie Woogie tanks. Nå, så må du lige starte op der. Okay. Så det vi ser her, det er altså Charlotte, der kører Boogie Woogie dans på et tohjulet skateboard. Og jeg kan altså ikke følge med, jeg går i normalt tempo. Jeg flytter det i stedet.